Hey ja. Und willkommen zu dem her Video. Mit dem ich kann ja Fortnite. Da kann man machen. Ja, kann man mögen, ja, weht. Men så det der er nu, er nye opdateringer. Jeg har ikke spillet Fortnite i lang tid, så ja, så vil jeg bare se, hvad der er for nogle ting der er. Så ja, jeg håber, jeg stadig er god. Lidt god. Jeg tager at være lidt god. Yeah. Okay, jeg tager lige loot. Loot. Og så har jeg lige en sniper. Jeg prøver at snipe folk andet. Okay, det snipede jeg ikke. Men jeg kan jo altid prøve igen. Jeg snipede en. Jeg ved ikke. Ja, men jeg har en idé. Jeg kan prøve at gå efter en høj snipe. Bøs, gå til. Hvad er det for en økse, du har? Man kan høre, der man kan høre en bedre. Styrk det. Nej, der bare. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, det er. Okay, hvornår begynder man 20? Venter for spillere. Jeg kan ikke se, når man har mikrofonen. Hvorfor er der 95 spillere kun? Jeg kan ikke se, når man det plejer lige at være sådan. De plejer bare at gå ned til 10, om et minut, så går ned til 10, men nu kommer what? Hvad? Det er to ting, jeg skal være derovre. Hvor er det? En ny ting? What? Nej, det er den der ting, der det er den der UFO, der plejer at være der, men den suger nu ned. Hvad er det? Vi skal opdage måske det der. Måske kommer aliens snart. Ja, jeg glæder mig til at se aliens nu. Ja, så skal man angribe aliensene, når de er. Nej, der er faktisk kommet lidt alien. Fordi de der... Hvad er det for en grønne æg? Jeg fik den bare, da jeg lukkede på. Jeg tror, man får en gratis, når man er balpas. Eller... Jeg tror, man får en gratis, eller man får en gratis, når man har balpas. Jeg ved ikke. Ja, jeg har balpas, og jeg kan godt. Måske. Hvad er det da? Hvor wow, det er bare en zone. Nå, det er de der ting, der flyver. Men nå, der står bagved en. Men, der står bagved så, men de er ikke... Awesome. Men det er også højt. I sløbe er det dem her nu. Men nej. Jeg håber ikke. Yes, der er ikke fall. Der er ikke fall damage her. Eller ikke hvis man ja, hopper... Ja, det er fordi der er tyndekraft. Tyndekraft, ja. Ja, du flyver. Jump. Kan du hoppe dobbelt jump? Nej, jeg kan ikke hoppe dobbelt. Man kan også bruge den på et andet træk. Prøv at se her, man kan jo gøre sådan her. Man kan gøre sådan her. Det får man. Og så får man hvad? Det får man de tønder, hvis man gør det der. Ej, seriøst. Kan jeg hoppe derop? Oh my god. Ej, altså. Au, min hoved. Nu skal jeg prøve lige at se, om jeg kan... hvad med, hvis jeg gør bare det? Yes, der er fuld tyndekraft her. Tyndekraft. Eller andet. Og jeg vil gerne op på de flyveby. Slurpy har ændret sig. Hvad mener du med Slurpy? Det er det Slurpy, jeg er henne nu. Slurpy truck. Slurpy, hvad hedder den? Hvad hedder det? Oh my. Du er stadig i den runde Slurpy. Jeg er i Slurpys form. Vent, der er det der. Vand. Der er et sted her. Jeg går ned. Åh. Oh. Okay, hvor? Der er en kiste. Der var det der. Der er en lille ting, hvad det er for noget? En ko. Var jeg fået? Yes, jeg har fået den der handkant. Og en ko. Det er mega godt. Jeg elsker min ko. Du blev level up.
Jeg har fået en ko, og jeg kender den. Amara er mere level end mig. Amara fik en stjerne. Alt sådan noget, vi har levet op. Men det, der står den her cirkel. Hvad, eller der står det der udråbstegn. Hvad mener du? Hvad betyder det? Er det der, hvor aliens er? Men hvor skulle det være ingen til nu? Kommer det overhovedet? Er det overhovedet? Vent, hvad nu? Er det her overhovedet egentlig? Tror jeg. Byg bare nu. Den her kan jeg bare spørge sådan lidt. Du er allerede snart fuldt hede. Jeg kan ikke se noget på grund af den her mål. Der er en her. Vent. De plejer aldrig. Har du bare været med? Må det? Må det? Hvor er det så, hvis det betyder det der? Hvis... Nej, ups, det er kort tid. Ja, det her ondeligt, det klarer man aldrig at gøre det der. Okay, jeg koger mig. Ej. Hvor du er en grøn cirkel? Ben. Lige nu er du inde i en grøn cirkel. Mara, vil du gerne prøve at hoppe op på den der bjerg, det der bjerg? Vent, er det så derovre? Lad mig lige se her. Vent, kan man komme ind i rummet? Flyde sådan der. Vent lidt. Vent lige lidt. Der er en sløbtruck med. Det er det der, man siger. Der er en dernede, tror jeg. Nej. Men det var i hvert fald lidt godt, der var med kæft. Okay, lad os lige med det. Wow. Jeg skal have et pludselig silt. Jeg har jo fuld. Også det er sløb. Det er mere. Den der er fuld. Hvor er tegn? Er det der? Hvad betyder tegn? Hvor? Jeg ved ikke, hvad tegn betyder. Hvad mener de? Hvor er det henne? Hvor er det? Okay, jeg tror nu, jeg går. Vent, tak! Giv mig den. Jeg skal skifte handkønner. I don't know. Jeg skal skifte... Nå, du har det bedste våben. Jeg ved ikke, hvad jeg gør bare det der. Okay, ups. Du har lige vel også fået med. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg gør bare det her. Fuld medkit. Der er ikke noget, der hedder fuld medkit. Nej, ikke fuld medkit. Wow. Hvad er det, du har været ind i? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte nok, det ville bounce mig herop, for jeg tænkte, vent, det kan være, den der spørgsmåltegn er herop. Eller udgrupstegn, hvad siger jeg spørgsmåltegn? Vent, hvor, når det er det? Det kan være, den er helt øverst. Der. Vent, hvad? Kan I jump up? Okay, så. Det vender herop ved den der store ting, kan jeg ødelægge. Du kan også ødelægge den nede fra. Så er det. Der er ikke noget der, for snyd. Så smadren kan være der inde i den. Nej, men cirklen. Okay, cirklen. Jeg tror, jeg går ned. Wow. Det er godt, der ikke er fall damage på. Nej. Hvor er det? Vent, hvad? Nå, oh my god. Jeg kan auto-open door. Vi har bare gået. Det glemte jeg. Den gør du det. Man åbner døren automatisk ved at bare gå lige ud. Jeg har engang fundet nogle personer, det er ret kedeligt det her. Okay. Ja, jeg fokuserer på at lede efter. Vent lige lidt. Jeg vil også lidt så gerne vide, hvad det betyder. Stummen er godt nok langt. Du er inde i... du må ikke gå nogen vej, du er allerede inde i midten. I cirklen, der er du allerede.
Men kan du se hele verden helt øverst? Men hvad? Nej, okay, det kan vi ikke. Jeg er ikke så... Åh, oh, det er den igen. Nej, jeg skal ikke ned! Oh my god, jeg tror, jeg hopper. Nå, der har jeg... Det er der. Det er du kom derop. Er det herop, eller hvad? Man skal ikke komme ind i rummet, når man går helt op. Er det her? Okay, det var nyttigt, det der. Ja, det var nyttigt, at du har kunnet blive kone. Åh, oh, det er også nyttigt, jeg kan hoppe så højt. Sådan, okay. Åh, oh, oh, wow, wow, måske er det... Måske kan det også blive unyttigt. Men er en kiste derude? Nå. Nå, det er bare midt i... Vent lidt. Er der inde i noget? Er der en udrumstegn i den her? Er det udrumstegn? Eller er det bare nede på jorden? Bare vent til det nede på jorden. Vent! Den skal have. Oh my god! Det var godt nok nyttigt, det der. Det er godt nok heldigt, at jeg havde en ko. Vent, den er bedre på. Vent, hvad? Ja, du har ikke været op på de andre. Giv mig den. Der er ikke noget. Nu falder den ned. Vent, det er det med turet sten. Jeg vil gerne have en quest for dig. Jeg vil også have det her. Tak. Det gør jeg, vi gør. Ja. Så der er meget, så skyld bare. Jeg er ligeglad med dig, Dr. Sloan. Du er også langsom. Vent, jeg tager pumpen. Den er grøn. Oh my god, kan man ikke finde den? Hvorfor er der ikke nogen? Der er en chest i hvert fald, men det hjælper ikke. Det hjælper intet. Oh my, vent, er det en? Er det en? Jeg elsker mig. Det er første dag. Jeg ved, hvad jeg gør nu. Tag et tog ind. Det kan nok det bare. Nå, okay, man kan også starte sig et granatikon. Den tager jeg. Så kan jeg eksplodere mere. Vent, hvad? Giv mig dem. Så skal du bare... stormen kommer! Okay, stormen kommer nu. Du er jo inde i cirklen nu. Er du ikke inde i... Nej. Jeg løber til at løbe væk. Jeg er nødt til at løbe væk. Nu går jeg ud. Det er sejt, det der. Det er regnbue. Oh my god, det her. Det er sejt. Derefter tjekker jeg mig, når mine færdige. Men vi skal lige vinde her. Jeg vil gerne blive pro. Okay. Jeg tager lige ting. Yes, baby. Oh baby. Jeg tror lige, at jeg bytter, fordi den er fuld. Hvad er det for tegn, der er nogen, der har lavet tegn der? Jeg udlykker det så. Kan man ikke udlægge det? Er det Iogar-tegn? Tegn? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se det. Nej, jeg gider ikke tage det med. Det er også... Ej, jeg... Vent, hvad? Stormen kommer. Stormen kommer. Okay, stormen er den. Jeg går til den her. Stormen er lige bag med mig. Oh my god, hvad laver jeg? Dør nu. Det mindre, jeg mener. Holy moly. Jeg har mange FPS. Jeg er nødt til at tage noget af dem. Ja. Der er 10 players tilbage. Det må blive nyttigt, det her. Jeg har ikke engang fået nogle kills. Hvorfor kan jeg ikke finde folk? Vi gemmer. Hvad kan jeg gange? Okay, jeg er dårlig til at gange her. Okay.
storm står stille. Hvad er det? Storm. Du kan køre i en bil. Hey, din Ferrari. Din Ferrari. Er der kommet Ferrari i Fortnite? Hvad? Jeg skal ikke den vej. Hvad fanden er det for noget, at komme Ferrari i Fortnite? Nå, okay, der er mad. Er det mad? Hvad fanden tror du, en Ferrari er mad? En Ferrari er en bil, den jeg kører i nu. Jamen, du sagde, hvorfor sagde du bil? Det ligner ikke mad, det ligner, oh my god. Så du ikke du det. Så du, hvordan kan du? Jeg tror, jeg driver efter og bokser den ind. Nej, jeg er dårlig til at bokse ind. Okay. Du må ikke hoppe. Der var sådan noget andet, der skulle. Død! Wow, du har en guld, bro. Og jeg tager det. Jeg tror, jeg er dårlig til den her. Jeg tror bare, jeg tager den der. Flopper. Nej. Ej, det er så meget, jeg vil ikke bare have alting. Det kan jeg jo ikke. Tag lige din bil igen. Tag lige min bil. Inden den dør. Inden der nogen anden gør, der skælder den. Ikke skæld min smukke Ferrari. Eller kæreste med din Ferrari. Nej. Man kan ikke blive smukke på andre måder. For eksempel, som den er flot. Og så er musik. Og prøv at se det der. Oh my! Hvorfor du er super god, Mau? Okay. Du ved, hvad vi gør. Er det? Tak. Nej, vi laver. Nej. Oh my god, jeg gemmer mig. Jeg tror, jeg stikker af. Vent, ej, hvad det var? Du stikker af med stormen, Mau. Nej, men hvor mange er der tilbage? Stikker af. Der er to tilbage. Mor, der er to tilbage, mor. Okay. Hvad fanden? Please, ikke der en, der kommer op. Snart er det hele dit. Jeg løber.
Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er det samme, som du har. Jeg stikker af, jeg stikker af. Oh my god, okay. Nu tjekker jeg. Jeg døde som... Jeg døde som. Okay. Du sidder for den her video. Så ja. Fint. Men nu ser jeg... Altså... Vent lidt. Vent da. Nu kan du kun bare komme lidt til. Men så siger jeg tak for den bag. Så kommer det snart, eller hvad? Nå, men jeg vil sige tak, fordi du så med, og ja, vi ses i næste video. Bye!